Toodaloo. Er jeg værdig til det? Gør jeg det godt nok? Jeg er jo nødt til at tage et valg på et tidspunkt. Jeg cykler i alle slags vej. Ej, hvor er det lækkert. Jeg ved slet ikke, om jeg vil sige det her faktisk. Altså, jeg er jo fuldstændig indeklemt, men jeg synes, det er lidt hyggeligt. Mine forældre kommer over til aftensmad. Ja, det er mørkt herinde. Toodaloo og godmorgen derude bag skærmen. Jeg står lige på badeværelset, som I nok kan se, og har taget lige nogle eye patches på fra Sensi Beauty. Dem her, de helt clear, har brugt halvdelen af dem efterhånden faktisk. Jeg har virkelig været sådan glad for dem. Faktisk vil jeg lige spørge jer, hvis der er nogen, der har en bedre anbefaling end dem her. Jeg synes, de er virkelig gode, og især til prisen, fordi der virkelig er mange med. Men jeg ved ikke, om jeg kan se den vildeste forskel, når jeg har haft dem på, men jeg synes bare, det er sådan et rart ritual her om morgenen. Og i går, der puttede jeg faktisk også lige nogle på i mine smilelinjer, rynker, hvad end vi vil kalde dem, af kærlighed til os selv. Det var faktisk ret nice, det kunne jeg godt finde på igen at gøre. Hvis nogen har en bedre anbefaling end dem fra Sensi, så let me know. Jeg står lige og får min sædvanlige aktive yoghurt fra Tise med blendet sammen med blåbær for lige lidt sådan sødme. Selvom den er meget syrlig stadig. Jeg delte lige her for noget tid siden inde på Instagram, at jeg ikke mærker den største sådan appetit lige for tiden, og jeg tror, det har noget med årstiden at gøre, sådan kulden, og ja, det er mørkt om morgenen, når man står op, så derfor synes jeg bare, det er rart at blende en aktiv yoghurt, en form for kefir, og så bare sammen med noget frugt. Bær synes jeg er mega lækkert, og så kan man jo altid tilføje lidt søde stoffer, hvis man har brug for det. Dadler, honning, whatever man har brug for og lyst til. Jeg putter ikke noget i, bare fordi det har jeg ikke behov for. Men nogle gange tilføjer jeg også avocado eller banan. Det kommer lidt an på dagen, men det havde jeg ikke lige lyst til den her gang. Så nu er det bare sådan drikke yoghurt og ikke så meget shake. Okay, vi kan lige snakke lidt om, hvad der skal ske i dag, fordi jeg har faktisk en relativt lang to-do-liste, og det har jeg nogle gange brug for at lave, fordi jeg lige har brug for at holde et eller andet overblik over, hvad vil jeg gå igennem i dag. Jeg vil rigtig gerne faktisk begynde at skrive lidt i min journal, i min dagbog. Jeg har virkelig sådan slækket på det for tiden. Man gad godt at komme lidt tilbage til at sådan sætte et fokus for dagen, skrive ned, hvad jeg tænker, hvad mine følelser er, og bare sådan helt sådan, det behøver ikke være langt, det skal bare være sådan uden krav og præstation, men bare lige, hvad jeg sådan føler og vågner op til. Så hårdt at være hjemmegående, hvad jeg vil sige. Det lød lige lidt meget, da jeg sagde det højt, men det finder vi ud af, hvor meget jeg når. Alle de her ting er nogle rare, dejlige, skønne ting, så må ikke, at de kommer i hus. Jeg vil lige lade dem her sidde på lidt længere. Og så tror jeg lige, at jeg vil være så fræk at tage nogle på min smilelinjer også, bare fordi jeg har lyst. Dream last night. Did everything I never do in real life. I stepped into a room, told everyone to be quiet, cause I had something to say. Blew everybody away, wear whatever I want. Dressed in a gown, everybody's like, why, where you going? Nowhere special, just going to the store. I think I'd have it all, tell you I have even more. Picking a plate, being a plate, she is unruly. Never seen her like this, didn't think it existed, no truly. Don't get in her way, she's not here to play, she'll get moody. But don't mistake this girl for being me, cause these are dream rules. This is someone else, I'm not myself, no. Cause these are dream rules. This is someone else, I'm not myself, no. Jeg har siddet og skrevet i cirka et kvarter 20 minutter, hvilket bare var så dejligt. Jeg nåede lige at skrive sådan 4 sider og bare fuldstændig give slip på, hvad jeg sådan præstation, og bare mere sådan skrev ned, hvad jeg følte. Først var det sådan, hvad jeg følte i morges, og så vendte ret meget over til sådan manifestationsbrev, tanker. Jeg endte med at slutte min side af med at skrive. Jeg kommer til at leve et liv, som er til mig. Et liv, der nærer mig, min frihed og energi, og kærlighed og ro og succes.
Jeg ved det. Jeg er klar. Så det var faktisk det, jeg sådan afsluttede med at skrive, og det havde jeg bare brug for. Jeg synes jo, det hele er meget uvist lige for tiden. Det er jo sådan min nye hverdag, og jeg har stadig ikke sådan taget en beslutning om, hvad jeg skal, og dagene går bare. Nu er vi været midt februar, så jeg kan godt mærke, at der er bare sådan en eller anden følelse inde i mig om, ja, at jeg burde gøre noget. Jeg burde bruge min uddannelse, og jeg burde tjene nogle penge, og det er bare sådan rigtig det her sådan samfundsmåde, vi sat op på, og den her jantelov også sådan banker mig lidt i hovedet hele tiden i forhold til at være selvstændig, og sådan, at jeg er værdig til det, gør jeg det godt nok. Jeg gider folk se mit lort, gider folk se mit content, gider folk at følge med i mig, hvem er jeg overhovedet? Altså jeg føler virkelig, at der kommer alle mulige sådan spørgsmål op i mig, og udefra kan det måske se sådan ret nemt ud, fordi jeg jo nu har min sådan drømmeuddannelse, det ligger jo ikke skjult på, og det er jo virkelig også en sådan privilegeret følelse at bare kunne sidde herhjemme og være i tvivl om, hvad man vil med sit liv, fordi jeg ved jo også godt, at jeg er nødt til at tage et sådan valg på et tidspunkt, og aktivt bare springe ud i et eller andet, om det så er at gå fuldtid, eller få et arbejde. Jeg har virkelig også gået og smagt på ideen om bare at arbejde 3-4 dage om ugen som pædagog, fordi det ville nemt kunne løbe rundt med mine regninger, og hvad jeg ellers sådan har af udgifter. Så det kunne bare være mega fedt, at jeg kunne lægge sådan 2 fuldtidsdage på mine sociale medier, vlogge, tage til events, arbejde, alt sådan noget den stil. Og så ligesom også samtidig vedligeholde min erfaring på pædagoguddannelsen, eller med min uddannelse. Så jeg både fik en fast hverdag i pædagogfaget, og brugte min uddannelse, tjente nogle penge, og så samtidig lod mig læne ind i det her lidt frie, selvstændige, bløde liv. Det vil virkelig være sådan det bedste af 2 verdener samlet lige nu og her. Så jeg tror i hvert fald, det er det, jeg sådan vil gå efter og prøve at opsøge. Og jeg har jo lovet jer sådan at være 100% ærlig med også at dele ud lige så snart jeg ved noget. Så det skal I slet ikke være nervøs for. Jeg kommer til at være så hudløs ærlig i den her proces. Så ja. Jeg har fået dagens første og eneste kop kaffe. Og nu er det blevet tid til, at vi skal åbne den her pakke sammen fra Dillingen. Jeg skal lave et samarbejde med dem inde på Instagram, så der kommer en rabatkode på 20%, som jeg glæder mig til at dele med jer. Jeg lavede det for første gang i samarbejdet i oktober, og det gik seriøst så godt, og jeg er så glad for, at I tog imod det med kærlighed. Hvis du ikke vidste det, så er Dilling i min optik det bedste brand, der sælger det lækreste, blødeste merino uldundertøj, som også er det, jeg altid har inde under mit tøj her i vinteren. Så nu skal I se, hvad der gemmer sig. Altså, jeg skal jo sige reklame, fordi at det er et samarbejde, men altså, jeg er ikke blevet betalt for at vise det her. Jeg elsker bare det her brand. Dem, der er helt gamle på min kanal, ved også godt, at det er det her brand, jeg altid har gået i. Og jeg stod her for nyligt ved et PR-bureau, hvor hun sådan kiggede på mig, så hun sådan, ej, har du strømpebukser på? Og så var jeg sådan, nej, jeg har uldundertøj på. Jeg følger virkelig det der pædagogiske sådan quote, sådan, der findes ikke noget dårligt vejr, der findes kun dårlig beklædning. Og det er seriøst det, jeg lever for. Lige siden jeg begyndte at gå med uldundertøj, uld, lag på lag, uld på uld, der fryser jeg overhovedet ikke lige så meget, og jeg synes, det er langt rarere og dejligere oplevelse at være udenfor. Jeg cykler i al slags vejr, jeg cykler stadig i det her vejr, jeg fryser ikke, jeg har det godt. Og det er 100% på grund af, at jeg har kvalitet på. Se lige det her syn. Smuk kvalitet. Nej, hvor er det lækkert. Først og fremmest har jeg bestilt et par nye langærmede uldunderbukser hjem i hvid. Jeg har den t-shirt, der hører til det her sæt. Man kan også få den i lange ærmer, det plejer at være alt det andet, jeg har. Men jeg elsker det hvide, jeg synes, det er så smukt. Så jeg har bestilt noget nyt hjem, som jeg glæder mig også til at vise frem. Det er den her smukke top. Det næste, jeg har bestilt, er i 100% bomuld, for det kan man også få derinde, så det er altså ikke kun merinould eller sådan varme ting, men det er også bare klassiske bomuldsting, som er i 100% økologisk bomuld. Så går vi videre til noget lidt mere klassisk hernede. Jeg har bestilt en cardigan hjem i denne her lækre, klassiske grå farve. Noget andet, jeg har bestilt hjem, er de sødeste
vanter. Perfekt. Så kommer vi til den lækreste strik, som jeg glæder mig så meget til. Den her strik, jeg har på, har jeg seriøst haft i 3 års tid efterhånden i hvert fald, og den er fra Samsø. Jeg elsker den. Man kan stadig få modellen online. Hvis du bare søger Samsø turtleneck strik, så kommer den frem. Og har elsket den, og jeg prøver altså at passe på den. Jeg komper den med sådan en uldbørste. Jeg gør virkelig alt, men den er bare begyndt at se lidt slidt ud. Så jeg bestilte en ny turtleneck. Strik hjem i sådan lidt oversize fit. Jeg tror faktisk, det var en large, jeg har bestilt den hjem i for bare at være sådan fuldstændig blød og oversize. Så har jeg bestilt noget hjem til Anders, fordi man kan selvfølgelig også få mandeting derinde. Og der har jeg bestilt den her virkelig lækre polo i 100% uld til ham. Der var også en kvindemodel, som jeg lidt overvejede, men nu var det lige til Anders. Så jeg tror, han bliver så glad for den her. Jeg glæder mig til at give den til ham. Anders har også sit eget uldundertøjsæt fra Dilling, og han elsker det. Især når Anders arbejder udenfor som tømrer, og ja, det er bare helt fantastisk. Noget andet, vi ikke kan komme udenom, som jeg selvfølgelig også er nødt til at vise, det er babytåret. Og jeg skal nu lige sige, at jeg er ikke gravid, og jeg har fuld mens lige nu live. Jeg ved slet ikke, om jeg må sige det her faktisk på YouTube. Det her, det er en gave, som jeg ikke kan fortælle til, hvem det er endnu, men det er meget, meget stort. Så jeg har altså valgt en lille bitte bodystock. Jeg tror, den her er en størrelse... Ej, den er faktisk ikke lille jo. 86. Så det er ikke til en nyfødt, men stadig super nuttet. De havde ikke flere tilbage i den lille størrelse, men jeg var så forelsket i selve mønstret. Jeg synes, det er så smukt. Og så til min niece. Det var faktisk meningen, hun skulle have haft min fødselsdagsgave, men pakken nåede ikke at komme hjem. Men et par små merino uld under bukser til hende, så hun kan holde varmen her i den her kulde. Er de ikke søde i striber? Så nu, jeg vil ønske, de lavede dem her i voksenstørrelse, men det gør de ikke. Men de er til Cleo i en størrelse 98-104, som cirka er sådan 3-4 år. Det passer hende perfekt. De skal jo sidde lidt tight for at varme. Det aller sidste, men vigtigste var jeg lige ved at sige, det er selvfølgelig et par 100% økologiske bomulds underbukser til Anders. Jeg ved ikke, om I ved det, men det er jo super vigtigt at gå i bomuldsundertøj for vores underdele. Det gælder også os kvinder. Virkelig vigtigt. Verdens bedste bunke af tøj. Jeg skal til at have lidt frokost. Klokken er blevet 1, og jeg skal lige have en lille kombucha. Jeg siger altså kombucha, men det er jo ikke kombucha. Den her smag er med æble, estragon og spirulina fra Raw, hvis den er med mig. Oh no. Ej. Så typisk. Den står lige og bruger sig færdig op ved håndvasken. Den gider ikke lige at samarbejde. Men min frokost er heroppe. Det er 2 spejlæg, nogle tomater, basilikum og masser af olivenolie, godt med fedtstoffer. Og så sidder jeg faktisk hernede på min lille nye meditationsmåtte, som jeg elsker at lave sådan en lille hyggelig hjørne med herovre vores spisekrog. Altså jeg er jo fuldstændig indeklemt, men jeg synes det er lidt hyggeligt. Så jeg sidder her op ad væggen og kigger faktisk på min kandidatansøgning, som jeg jo har tænkt mig at søge ind på, og fristen er her 1. marts, så der er lige små 2 uger til. Det synes jeg også er nervepirrende, fordi at man skal lave en ansøgning, og det handler meget om, hvad jeg har forstået ud fra DPU, at de går op i ens sådan erhvervserfaring. Og det har jeg heldigvis ret meget af, men det meste er jo kun pædagogarbejde, så jeg ved ikke, om de kvalificerer sig nok til at være rigtig erhvervsarbejde. Men det må det jo gøre, siden jeg kan søge ind som pædagog. Så det må jeg bare stole på og læne mig ind i. Jeg kender også flere pædagoger, der er kommet ind med den ansøgning, som jeg også sidder med. Så det skal nok gå. Jeg synes bare lidt nervepirrende, jeg har aldrig søgt en kandidat før, selvsagt. Så ja, den skal jeg bare begynde at skrive på. Jeg har en fra min familie, som er min fætters kæreste, som har sendt sin ansøgning til mig, den hun er kommet ind på. Hun blev faktisk færdig i
sommer, må det have været. Så så den læner jeg mig lidt op af. Vi har slet ikke samme profil, rent erhvervsmæssigt, men det er rart at se, at hun er kommet ind på sin. Jeg sidder bare lige på hjemmesiden og prøver at finde ud af sådan en ansøgningsblanket, fordi det kan jeg se, hun har gjort. Men det ved jeg ikke, om jeg kan finde agtigt. Mine forældre kommer over om en lille times tid til aftensmad, og så skal vi i biografen og se Klassefesten 4, må det være, som er den sidste film, og den glæder mig fucking meget til at se. Jeg elsker sådan noget dansk, dårligt humor, det er seriøst de bedste film. Men vi skal lave lidt aftensmad nu, Anders er lige på vej i bad, og jeg vil gå i gang med at lave sådan en lille taco-salat, hvad er det, sådan tomatsalat, med tomater, løg, avocado, citron. Og så tilføjer jeg også koriander for lidt sådan ekstra sådan mexi spice smag. I går lavede Anders kød, som stod og kogte i nærmest et døgns tid, for det blev helt mørkt, så det skal vi bare lige have varmet op. Og ved siden af skal vi også have lidt spidskål, bare helt fint hakket skåret ud. Agurk og lidt peberfrugt, og så lige løgene til den der guac-salat. Vi skal også have lidt chilisauce til. Og så tror jeg faktisk også lige at lave en lille hvidløgsdressing, bare fordi det er altid så lækkert. Så er det bare med at gå i gang. Vi mangler faktisk også lige at få støvsuget, det burde jeg gøre nu, men Anders skal lige ned med en masse pap og plastik, der står herover. Jeg bliver altid overrasket gang på gang, hvor hurtigt det går med plastik, og hvor hurtigt det går med pap. Det er helt sindssygt. Så det skal Anders lige ned med, og så kan jeg lige støvsuge bagefter. Er den her agurk ikke ualmindelig sådan gul, eller hvad? Den smager også lidt sjovt. Den tror jeg ikke, jeg gider servere faktisk. Okay. Den var sådan helt... Så mange ikke? Ja, faktisk vi har den. Jeg har købt så mange avocadoer på nemlig et helt net, og de er overhovedet ikke modne. Jeg skal jo bruge dem nu til salsa. De er ikke engang bare lidt hårde, de er så hårde, jeg ikke kan komme igennem med fingeren, så det er bare... Okay, den her kan jeg måske godt, men ikke den der kan ikke, og den her kan ikke. Det her trækker godt. Se, Anders har taget sin nye polo på. Wow, den er flot fra Dilling. Det er det ikke helt. 4 gode avocadoer. Så er der ingen avocado til hver. Ja, det må være nok, ikke? Jo. Og så er der også kål. Jeg skal lige smøre. Jeg skal lige to. Det ser ikke ud, som om de har så godt vejr. Og det er altid. It's bad weather everywhere. Har du nogen lime? Ej, en sjov lille. Ja, nice. Har vi lime, skal? Vi har citron. Så må du gå ned og handle, skal. Ja, det kan jeg gøre. Så må jeg ned og handle jo. Så går jeg ned og handler. Så må du også godt lige købe en avocado. Handler. Skal. Nå, vis vloggen, skal. Nå. Foran mig. Er det ikke? Nej, det er fint. Nå, det er flot. Jeg elsker de der katte. Okay. Vil du lukke til mig? Ja. Ses. Ses, baby. Hej. Kæmpe lifehack, det her. Det største råd.
Jeg tænkte, det var lidt nemmere, at man selv kunne servere heroppe, fordi vores spisebord er ret småt. Så det ville være lidt klemt. Helt enig, skat, med dig. Vi skal i bio. Ja, om vi kan massere os. Ja. Det er lidt mørkt herinde, synes jeg. Anders og jeg er altid enige. Anders vil altså gerne tænde de store lamper. Ja, men inden at tænde den i lyset, så kan I lige se det her. Jeg hader det. Ej, så kan man sgu se, hvad man laver. Her kan man se, hvad man tager op. Jeg vil hellere have de små. Braseret nakkefilet. Hvad tid er du oppe i nat? Ja, men jeg satte den i år lidt for sent i går. 3 kilo laver jeg, så vi lige har lidt i fryseren. Jeg skal vi egentlig ikke putte det i fryseren? Jeg har brugt det i fryseren. Nå, det er godt. Men det skal stå helst så lang tid som muligt næsten. Så det stod til klokken 11 ringede, vækket, der var jeg faldet i søvn. Så gik jeg op og kiggede, og så var sådan, det skal stå lidt mere. Så klokken 12:30, der var jeg lige oppe og lige dreje rundt i den og lige fylde den over lidt madkasser lidt.